Okay, det første du skal gøre, det er at finde et telefonnummer. Jeg tænker lige her, hvor jeg står, der står der kontakt, så må ikke der står noget herinde. Og det er med orange, så det kan jeg jo let se. Ja. Så skal du prøve at finde prisen på buffet. På buffet. Prøv at finde de varme retter. Ja, den står her. 89 kroner per person. Ja. Skal du finde menukortet til sushi. Går jeg ind i sushi. Og ja, det ligger her. Skal du finde direkte adgang til deres Facebook-side. Et link. Går jeg ud på forsiden og tjekker, om det ligger nede for neden. Der. Ja. Skal du finde beliggenheden, hvor restauranten ligger henne? Jeg tror jeg også, det ligger inde i kontakt. Ja. Der står adressen, og der er et kort. Ja. Skal du finde prisen på sushi-menu nummer 2? Kan jeg huske, der stod nogle menuer herovre til højre. Ja. 110. Yes. Skal du finde kontaktformularen, så du kan skrive, hvor du kan skrive til Choice Spisehus? Den ligger nok også ind under kontakt. Ja. Kan man sende i her. Og bare trykke på send. Meget smart. Var der noget på siden, du synes, der var svært at finde? Nej, ikke af dem, jeg skulle finde. Nej. Hvad er sådan dine generelle tanker om siden? I forhold til, hvordan den fungerer og bygget op? Jeg synes, det er bygget fint op. Kan jeg godt lide, at man kan scrolle ned igennem, så dukker det op. Nu har jeg ikke rigtig læst så meget igennem. Nej. Men det er flot. Tak for det.